Velkommen til Udviklingspark Aabenraa. Har du idéerne, har vi lokalerne til dig. Udviklingspark Aabenraa er et tilbud til iværksættere og virksomheder, der ønsker at etablere sig i Aabenraa Kommune. Som iværksætter eller ny virksomhed har du mulighed for at etablere dig i et kreativt miljø, hvor netværk og idéer spirer. Udviklingsparken ligger i hjertet af Aabenraa, 5 minutter fra motorvejen og har plads til 35 virksomheder, hovedsageligt inden for handel, import, eksport, rådgivning, konsulentvirksomhed og andre liberale erhverv. Velkommen til Udviklingspark Aabenraa. Det er mig, som I møder receptionen, og jeg sørger for at holde styr på husets mange aktiviteter. Så har du igen en super god belægning. For Nordic er et selskab, som har været stiftet siden april sidste år, og vi står for salg og distribution af mærkevarerne Greenpan, Princess og Majværk. Princess, som er inden for småel, toast og elkedler osv. Og Greenpan, som er et nyt koncept inden for keramiske belægninger inden for gryder og pander. Det lykkedes os på ret kort tid at komme ind i isenkræmkæderne i Danmark, og vi er rigtig, rigtig glade for at være i Udviklingsparken Aabenraa. Udviklingsparken Aabenraa er attraktiv for Fond Nordic, fordi at det giver en nystartet virksomhed en utrolig god base, og samtidig med minimal risiko for at lave de her klassiske fodfejl. Derudover kan nævnes, at man jo i Udviklingsparken har en masse gode faciliteter i forhold til mødelokaler og AV-udstyr og kopimaskiner og faxmaskiner, som man ikke skal ud og investere i på egen hånd. Men det giver også en fantastisk mulighed i form af de andre lejere, der er i Udviklingsparken, at danne et godt netværk, og sammen med dem diskutere forskellige problemstillinger, som man lever ind i. Som lejer i Udviklingsparken har du mulighed for at booke de 3 mødelokaler i huset. Mødelokalerne har plads til op til 30 personer, og du kan få AV-udstyret stillet til din rådighed. Hvis du ønsker det, kan du få serveret kaffe og frokost til møderne. Nielsen & Co. er et firma, som beskæftiger sig med direkte import af containere. Vi importerer containere fra blandt andet Indien, Kina og Vietnam. Vi handler med større kunder i Europa, såsom Jysk Sengtøjslager med 2.000 butikker. Vi sælger mest udendørs møbler og potter i udendørs regi. Vores helt klare overbevisning omkring Udviklingsparken er, at det er et super sted at være. Og vi var på daværende tidspunkt 3 samarbejdspartnere, som søgte et fælles sted at være. Og der var det her en super løsning, hvor vi har et professionelt setup med sekretær, og vi har nogle super dejlige kontorlokaler. Kontorerne i Udviklingsparken findes i forskellige størrelser fra 9 kvadratmeter til 30 kvadratmeter. Når du bor i Udviklingsparken, bliver din post hentet til dig inden kl. 8.30. Vi tager godt imod dine gæster i receptionen. Du kan frit bruge køkkenfaciliteterne, og du får internetforbindelse og telefonnummer. Herudover kan du få adgang til kopimaskiner, scanner og telefonbetjening. Aurex Blue er et skandinavisk salgsselskab af en større tysk gruppe, Aurex Group, som ligger i Hamburg. Aurex Blue varetager således salg i det skandinaviske marked, Danmark, Norge, Sverige og Finland. Det vi beskæftiger os med, det er, at vi sælger alt inden for reklameartikler, promotionartikler, emballageløsninger og displayløsninger til større industrikunder eller mellemstore industrikunder. Det behøver simpelthen ikke kun at være større virksomheder. Vores kunder tæller blandt andet Beiersdorf, som producerer Nivea, og således har vi produceret og leveret den blå Nivea badebold til Beiersdorf igennem de sidste 40 år. Aurex Blue valgte at flytte ind i Udviklingsparken Aabenraa, fordi vi synes, at i en opstartsfase, der giver det os mange muligheder for som mindre virksomhed at få den rådgivning og den hjælp, man har brug for. Der er altid mennesker på kontoret her, som vi kan gå ned og få en god snak med og få noget hjælp fra. Samtidig så er der et rigtig godt netværk her i huset, både af de folk, der er internt i huset, men også i erhvervslivet generelt i Aabenraa. Og så er der alle de praktiske ting, som et køkken, der er en reception, der er internetforbindelser, telefonerne fungerer, og alle de ting, de praktiske ting er også på plads, når man skal flytte ind. Uffe Elbæk, direktør for Udviklingspark Aabenraa, har været med til at etablere Udviklingsparken i 2007. Målet med Udviklingspark Aabenraa er i et samarbejde med Aabenraa Kommune at skabe et dynamisk hus, som er med til at skabe udvikling og vækst i vores lokale virksomheder.